Men så har han i køen 150-60 stykker. Du skal fandme filme, det er ved at fortælle en historie. Det bliver nok den sidste. Så røg den færge. Motorcykelklubben. Så har han jo drønt de der 40 km, og så er jeg blevet stoppet med 142. Og Niels, han, han kan, hans motorcykel, han kan køre. Og vi er lige i Væsløs. Så er vi nået til Frederikshavn. Og der blev skruet. Og så er nogen, der kan købe på Ellert her. Den er zoomet. Og han starter til, Niels. Det er ikke sådan, Er du manden i filmen, de her klipper godt, ellers så kan de have mistanke om, at vi aldrig har kontakt. Jørgen og Nolder. Tog lige sidst. Jørgen og Nolder. Heldig. Det var rigtig nummer. Nu var han helt til nok. 00-46-5-5-3-3-55-33. Var der så 2-5-33? Var der så 3? Nej, det var 55-33-0-0-0-4. Det var stille rent. 00-46-55-33-0-0-0-4. Det giver ingen. 00-46-55-33. 0-0-0-4. Du må også fire nuller. Nej. Jamen altså, der skal 0-46 foran de 5-53. Prøv uden dem, der 0-46 er.
fortæller lige, at det har regnet hjem. Ja. Og vi er sådan set i Jens her på denne her campingsplads. Og der er lokummer nok. Skål! Det skulle være så en, der så flot. Ellie. Nej, deroppe. Nå, okay. Du skal stå her og filme, så Niels, så gå lige køre og lave en børn hele vejen ned. Og så få baghjulet tilbage. Så filmer du. Ja. Så, hvis det så rigtig godt, så... Og så nu midt på bro, så du kommer af. Så slår du lige batteri til. Det er jo lige så nej. Jo, det står jo i hjørnet nu. Ja. Det er det, hun selv til os. Og så har vi Niels the Cock. The Hancock. The Hancock. Making coffee on the rocks. Man, det bliver on the rocks. Okay. Jensen er knust. Vi er så for knoklet. Vi er kys om røden. Skal vi lige have en billede af bålet? Situationsrapport for bålet. Niels, han er fældet en halv, han er fældet en halv bøgeskov for at få ild i det. Det vil stikke oven ud i det. Og så er en 15-17 lidt benzin og så lidt tændvæske. Så kører. Ja. Men skal jeg den brænder godt. Så kan jeg røde den op her. Så er vi jo klar. Hej Jens med kaffen. Ja. Og vi må ellers sige farvel til de egne gæster. Nå. De er kø. Er I utilfreds med min optagelse, hva'? For satan, hende billede. Så får kyen en hel time i træk. Og så er der noget fyr, der skal han smøger. Og så skal jeg fortælle sig det historie. Kan I hove dengang? Det er film! Og her så er de to minearbejdere. Det skal godt nok ses. Jeg skal også tage noget af det, Hans. Det skal godt nok ses, hvis jeg vil på lang tur eller et eller andet. Altså, der skal altså nogle tasker på. Det skal der sgu. Næ. Ja. Næ. Hvis vi skal til en næste år.
Amine Bo. För det här schaktet, det är det enda schaktet i gamla gruvan som fortfarande står. För den bröt man ner sig i Gråberg 1660-tal och så tog det många, många år att komma ner dit. Den är nämligen 208 meter djup. Malmtransport och vatten. Ja, vi har vildt fint. Oj, oj, oj. Det är mina arbar. Arbar i minja. Ja, men det är något det var det. Ja, nå kom ind i os. Åh, skal vi. Jeg tænker på nogle bander. Just præcis, smeller, smeller. Og hvorfor tænker jeg på smeller? Tru. Og vi alle mennesker vet, man skal være forsigtig. For der har man altså gået ud og ned rykket. Og her har man jobbet. Og det var bare for at støde berget. Og jobbet, det gjorde man der borte. Det där lilla röda som ni ser, det ska föreställa en smedja. För berget, den gick hårt åt verktyget smedjorna på nu. Man behövde bara raka sig på en sida. Bara bevärk på en sida. Smakar det här vattnet och vidare? Nej. Nej, det är därför vi brukar blanda det här på svenska.
Du kan godt komme ind. Hvad koster? Bare bingo! Noget gulve. Nielsen har fået ud af et såkaldt nøgle til museum her. Om lidt af... Okay. Det var noget med, at vi skulle kode fra. Vi kan komme ud. Okay, det skulle lige få ud for at komme ud igen. Ja, og... ja, men så skal du dreje nøgle. We are in. Special tour. Jeg kan tænde mig. Jeg har trådt på alle sammen, og dengang den røde larn gik i gang, så holdt det. Ja, det er køler, den der. Vi tager lige spekulationer. Ja, okay. Stykket ud af. Vi vil godt kaste lige et rej.